Halløj folkens, i dag så skal jeg lige vise jer en faction, der hedder OP Hop. Ja, det er sådan en, hvor man bare kan spille faction, og der kommer snart flere kit PvP, OP PvP og sådan noget, men whatever. Jeg skal gå ind, og så kan jeg vise jer det hele. Men ja, der er nogen, der har sagt til mig i min skole, om jeg kunne lave en video, hvordan det så ud. Og det er det så, det er mine ting jo. Hvor det laver. Men vi får se. De går mere ud på rank, og jeg har kun et kit. Her kan man se min kit her, dem her kit jeg har. Det starter PvP og potion. Man kan få lapis, alt sådan noget. Og det bedste, det er overpowered. Det er overpowered, det er godt af. Og man kan sådan set warp PvP, og det gør jeg lige nu. Vi er frem, for den her server, den joiner ihjel på 100p. Wow. Men så kan man lige hoppe ned her. Og ja, vi gør, nej. Ja. Jeg er lidt forskrækket, men ja. Det er lige så, hvor man kan komme ned, ikke? Og ja, her er der PvP, og går ikke ned, fordi jeg kan tælle dig, at der er mange, der snyder hernede. Der er forfærdeligt mange. Alt sådan noget, det er snyde og ja. Men så lad os lige warp mit home. Eller ja, ikke warp. Men her kan man her kan man bare warp til alt sådan noget. I den shop og det der. Og int. Så det er shop, her er shoppen. Her kan man købe blocks og alt sådan noget. Og her viser jeg lige mine penge til 100.000 eller andet. Og jeg køber lapisrank. Ja, jeg køber et andre. Og det er min god apple. Så går vi lige til spion. Kan vi gøre det her? Ja, det kan vi. Og det her, det er også en anden slags. Det er en anden slags PvP, hvor det nu er 1 vs 1. Og nu skal jeg lige slash home, ikke? Så man kan se på mit home. Jeg har et scam-sted. Der scammer jeg. Mig og min ven Mads, vi scammer folk. Jeg kan lige vise jer det. Det tager ikke så lang tid at vise. Her er mit scamsted. Eller Masses, fordi han fandt det bare. Han er vildt til at scam. Så det her, hvor han får folk ned, og skal jeg bare sidde og slå ham, og så mister jeg bare mit armer nærmest, fordi at han skadede mig også, ham der slår mig. Men skal vi bare lige skrive warps, og vi warper bare lige hopper ind til netter. Og så skriver vi slash wild, og det kan man så gøre det i den normale verden og en netter. Slash wild. Nu håber jeg ikke lige, at vi falder i vand. Nej, det gjorde vi ikke. Det var jeg godt nok heldig. Eller i lava, mener jeg. Vand. Hvad er det her for nu? Nå, og jeg har sådan en her pickaxe. Jeg går bare lige sådan her. Smadrer det hele her. En sådan gris. Men ja, det er sådan set alt man kan på den server. Her går man hen til rankstedet. Og de er mere for sådan nogle rankfolk, donner-rank og alt det der. Men ja, de er mere for rankstedet og alt sådan noget. Det er lækker. Men det er de for gold. 10 USD, ja, det er 10 USD. Og her er sådan noget. Men det lægger godt nok her. Men ja, det var så det her for den her. Ja. Men det var så for det her episode, eller ikke en episode, mere sådan en visning for folk, som er interesseret at join i sådan en her faction. Men ja, det var så det, jeg gad at sige. Ha' en god dag.
Håber I får en god dag. Ha' en god dag. Whatever. Ses.